Man kommer nemmere ind til et andet menneske, når man kender det andet menneskes sprog. Og det er vigtigt at kunne et andet sprog, fordi at man gennem sproget også forstår et andet land bedre. Og på den måde synes jeg, det er vigtigt at læse tysk, fordi vi også har meget med Tyskland at gøre. Jeg synes, jeg lærer at forstå verden omkring mig bedre. Når jeg er færdig, så venter der muligheder for undervisning. Der er også en mulighed for at arbejde i virksomheder. Man kan arbejde med kommunikation. Man kan forske, hvis man vil og kan gå så langt. Det er vigtigt at give viden videre, og det synes jeg, at tysk er et godt fag til, fordi det sprogligt indeholder nogle ting, som beskriver os som mennesker helt vildt godt. Det ville virkelig være fedt, hvis jeg kunne give en elev et eller andet, eller ændre et eller andet i nogens opfattelse af noget. Det kunne jeg godt tænke mig.